Hvorfor er det sjovt at være en del af AGF's Vinci? Det er rigtig sjovt at være med, fordi man får lov til at gøre en rigtig masse børn glade til hver kamp. Fordi de får nogle gange nogle ting på kampsponser, og om ikke andet så får de lov til at lege og have det sjovt. Både mens der er fodbold, og når der er pauser inden. Og hvad får du selv ud af det? Jamen, jeg får en masse smil igen, og så får jeg en masse gode venner og veninder. Vi har det rigtig hyggeligt sammen, og laver noget uden for os, og har det rigtig hyggeligt sammen. That Sunday it would lead me back to